Danske Spil er officiel spillepartner for AGF. AGF har fået koblet en ny spiller til i deres førsteholdstrup. Det er det unge målmandstalent Thomas Halskær, som flere gange i ugen træner med Superliga-holdet. Det er fedt at være lov at være med omkring førstehold. Det er jo alt andet lige på højt niveau nu 19, som jeg er vant til. Så jeg kan mærke, at det rykker mig mere end det vil gøre på 19. Og det er fedt, at man kan få lov at lære af en masse dygtige spillere. Både Steffen og Emil er gode keeper, og også markspillerne har meget at lære af sig. Når man spiller fodbold på Superliga-niveau, går det stærkt. Tempoet er noget, Thomas Halskær ikke er vant til fra U19-holdet. Det går man ganske stærkt, og man skal være oppe på duberne hele tiden. Hvis du står og blunder i 2 sekunder, så ligger bolden bare i kassen. Og så er der selvfølgelig mere kraft i sparken også. Det gælder sig selv, når fysikken er større. Og så er det jo Magic, der træner dig her. Hvordan er det at have ham som træner her? Det er fantastisk. Han er en dygtig træner, som kan rigtig, rigtig mange ting. Han har været i gamet mange år, så altid godt at være med på træningen. Det er fedt at komme og få lov at være med her. Fordi vi træner seriøst, og så er samme plads, man går og griner lidt og hyggeligt. Og netop Magic er meget glad for at få til opgave at træne Thomas Halskær, som han betegner som meget talentfuld. Men der er stadig visse ting, som Halskær skal forbedre, inden han kan træde ind i Superligaen. Han er en ung målmand. Han er kun 17 år, så første sæson skal de få lige faktisk lige fysik på plads, kropsmæssigt. Så lige pludselig skal de vende sig lige faktisk lige til den der tempo med seniorfodbold. Halskær er også selv godt klar over, at der skal arbejdes hårdt, hvis målet om Superligaen engang skal nås. Jeg skal flytte mig på alle parametre, især fysikken. Jeg skal være større, jeg skal være hurtigere, jeg skal være stærkere. Og så bare hele tiden udvikle de tekniske færdigheder også, med spil med fødderne og gribning og bevægelse. Så lidt det hele. Som keeper skal man kunne det hele for at kunne være med på niveauet. Og for Halskær er det fornuftigt at fortsætte med den hårde træning, for AGF's målmandstræner Magic har nemlig store fremtidsplaner med ham. Ja, man kender lige den bedste ung målmand i Danmark. Så jeg har en stor forventning lige til Thomas.